Vi skal lige have lukket døren ud i forhallen bag ved målet. Og mærke Danske medier.
Norske landspiller nummer 2, Milutin Dragicevic. Vi væsker i front igen. Stilling 3-2. Målskuer Søren Nørgaard. Konserter med Kraftigt Trykcenter og det farlige hus. I Vestbjerg Folk med 4-2, målscorer var nummer 6, Morten Virum, og Morten er sponsoreret af Hansen og Larsen og Ugeavisen Esbjerg. Yeah.
der Nummer 20, Luka Petrovic, stilling 5-4. Thank you.
Helvede. Udeling for Nordsjælland spiller nummer 2, Billetjen Nagicevic, stilling 7-7. Der publikum, der har brug for jeres opbakning til Ribe Come on!
Med sin fjerde scoring var det Mathias Hall Jensen, der bragte de bedste af frem med 11-8. Og Mathias er sponsoreret af Blue Water og Syddanske Medier. I need you out of my life.
Men i Vestbjerg Front med 14-10, målskuer for tredje gang, Morten Wirum, og han er sponseret af Hans Larsen og Ulovis Næsbjerg. Kom nu, drenge. Kom så, hen.
Samonne. Helvete on det. Reducering for Nordsjælland, stillingen 17-14, spiller nummer 17, Magnus Tandin. Reduceringen fra Nordsjælland med sin femte scoring er til Ingolfsson, den 17-15. Reducering fra Nordsjælland, stillingen 17-16, målscore nummer 34, Anton Rudersson. Nordsjælland i front,
afdelingen 17 land, spiller nummer 20, Luka Ritovic, var målscorer. Thank you.
Der igen? For fanden, hvad skal der skydes for?
Ja,
Nordsjælland vinder kampen 27-24.